Nu rejser vi afsted, vores rumskib flyver med gennem sol og regn. Vi er Einsteins. Kom ombord, så følger vi et spor. Sæt os spørgsmålstegn. Vi er Einsteins. Der er noget vi må gøre. Vi tæller ned. 5, 4, 3, 2, 1. Alle hen til rumskib, så er vi klar. Vi er Einsteins. Kom med, afsted. Vi er Einsteins. Du skal med. Vi er Einsteins. Yeah! Klar. Smile everyone! Boys Science forever! Boys Science forever! Yeah!